should recognize. Be smart, be cool, beware. Even though I realize it's probably unwise, I just don't care. Hvad synes du, vi skal lave i dag? Jeg ved det ikke helt endnu. Vi kan også bare køre rundt. Til ud og møde folk. Jeg hader folk. Var det de er? Ja. En grøntsagsbørste står der. Han sådan ægte lavet grøntsager, tror du? Der er et eller andet kannibalagtigt over det. At vaske gulerod med den. Hvad fanden er det, der sker? Sig mig en gang. Hvad tror I egentlig lige har gang i? Hej? Og hvad er der sket? Jeg skubbede den på gulvet. Vi skal nok betale for det. Nej, jeg skal nok tage mig af det. Det er jo ikke noget, man gør med vilje. Sådan. Jo, det var det. Det var med vilje. Jeg ville gerne ødelægge den, så jeg skubbede den på gulvet. Hvordan fungerer det så? Er der ikke en eller anden form for konsekvens, når folk smider vaser? Altså, ved du hvad, ven? Det skal du slet ikke tænke på, vel? Det klarer vi, ikke? Og så fejrer vi det ind under gulvtæppet, ikke? Altså sådan i ren metafor. Du må have en rigtig dårlig dag. Skilletækninger. Ja, Hvad vil du skrive? laver skilevisere på noget, for eksempel nogle fordi. Hvad kan du gøre for dig? Det ved jeg ikke. Det er lidt sjovt at tænke på vin, ikke? Vi har jo serveret et glas. Ved du, hvad der ellers bliver lavet i glas? Vinduer. Så sådan vindruer og vinduer. Må låne dine solbriller.
Så et eller andet sted, så er vin jo bare vinduer, serverede vinduer. Det er sådan nogle ting, der gør, at jeg ved, at der er mere mellem himmel og jord. Må jeg få din øl? Nej, måske bare ikke. Hvad glor du på? Ja, det undrer jeg måske også lidt over. Du ligner noget, der er løgn. Når du jeg ikke har haft jordens bedste dag i dag, så jeg vil sætte pris på, hvis du gad fise et andet sted hen og spille klovn. Er der en grund til, at du sidder og ser ungelig ud? Nå, sgu ikke dig. Min kone har åbenbart fundet en anden. Hun er gået fra mig. Ja, det ville jeg sgu også have gjort, hvis jeg var hende. Men det gør ondt, ikke? Tanken om, at hun sikkert kører rundt i Sydeuropa lige nu, og bliver bollet af en ungkald, mens du bare sidder her, alene, og skider din blæ. Hvad fanden er dit problem, mand? Hvad? Hvad er dit problem? Hvad? Hørte du, hvad han sagde til mig? Jens, se ham lige. Han ved jo ikke rigtigt, hvad han siger. Nej, men da selvom han sidder i kørestol, så skal han kraftedeme med tale ordentligt, mand. Jens, kom ud og køle af. Ja. Jeg er så træt af det. Hvis jeg slår dig i hovedet, Mads, vil du så blive sur? Hvorfor vil du slå mig i hovedet? Jeg vil blive sur. Hvad med hende der? Hvad tror du, der vil ske, hvis jeg slog hende? Det ved jeg ikke. Hun ville spørge, om min hånd var okay. Og så ville hun købe mig en chokoladebolle. Nå, kender du hende? Nej, men det gør jeg ikke. Jeg vil gerne lave et røveri, Mads. Jeg synes, vi skal lave et røveri. Ja, okay. Hold dig i ro, eller vi smadrer jer! Hvad skal der her?
Er du udskat, min ven? There is something in his eyes that I should recognize. Be smart, be cool, beware. Even though I realize it's probably unwise, I just don't care.